Velkommen til Københavnerliv. Kulturkanalen, der guider københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden på de seneste teaterforestillinger og med forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. Tak til to af de mest vidunderlige mennesker. Er de ikke strålende? Jo. Ja. Det kan man roligt sige. Jo, det går fint. Det lød næsten som Jørgen Renberg, han også sagde på et tidspunkt, han fik en ærespris, og sagde han, jeg er ikke død endnu. Med hele den der opsummering, ikke? Jo. Vi står jo i en vis forstand midt i livet, og med en stadig nysgerrighed, selvom der er nogle vilkår. Midt i livet, det passer altså ikke. Nej, det er nej, det er kun mig, der er gammel. Ja. Nej, jeg har rørt ved 8-tallet. Ja. Og det er noget. Ja, det er det. Det gør vældigt indtryk på et menneske, synes jeg. Ellers har jeg været ganske ligeglad med, hvor gammel jeg var eller ikke var. Ja. Men 8-tallet gjorde et eller andet. Det synes jeg. Men dine refleksioner... Og jeg lagde det ned, så bliver det et evighedstegn. Men du er stadig nysgerrig. Ja, hvorfor ikke? Ja, det er jo det. Men det er der nogen, der holder op med at være, når de får et 8-tal. Det ved jeg heller ikke. Det er da kedeligt. Jamen ved du hvad, jeg havde på et tidspunkt en svoger, der som 50-årig sagde, nej, hvor jeg glæder mig til at blive pensioneret om 10 år. Det er da 10 hårde år. Om 10 år? Ja, det valg har I aldrig truffet på den måde. Nej, altså jeg bliver ved, så længe der er kunder i butikken. Jamen så længe denne her. Ja, og ellers er der vel nogen, der siger til en, at nu... ja, måske. Jeg tænker faktisk på det, fordi jeg synes, det er... For eksempel det at køre bil. At det er jo virkelig en frihed at have. Og jeg synes, det faktisk er forkert. I gamle dage var det sådan, at man gik til en synslæge, og så betalte man 500 kroner, og så blev du konstateret, at du kunne køre bil. I dag er det væk. Og så er det overladt til dine familie, eller hvad, pludselig skulle sige, hør farmor, jeg synes måske nok lige, du skal holde op med at køre bil. For det er der meget at lægge over på familien. Så derfor går jeg ned til min optiker, og så siger jeg til ham, prøv nu mine øjne, kan jeg køre bil, eller kan jeg ikke køre bil? Så gør jeg. Ja, sådan er det. Og så får du lov at køre bil? Ja, endnu. Ja. Det er dejligt. Ja. Og du har gode øjne, så du får også lov at nyde pragten. Fordi hver gang du kommer hjem til dit hus og dine blomster, så bliver du så glad. Ja. Og taknemmelig. Ja. Over at have det. Ja. Og det er en taknemmelighed, der fylder for dig. Ja, det gør det. Ja. Det er meget smukt. Jamen, det er, hvis man er så heldig i livet, så man har et sted at bo med en have, så kan man da ikke andet end at være taknemmelig, synes jeg. Nej. Mit kørekort blev stjålet i et nattog. Jamen, du har noget med tog, Jeg vil ikke gå i detaljer med omstændighederne, men det var der ikke. Nej. Og så tænkte jeg, at det her er Guds vilje. Det er Guds finger. Og så forsøgte jeg at skrive til Rigspolitiet, at jeg gerne ville have et nyt pas, og så fik jeg sådan et meget, meget kompliceret svar fra sådan en lidt vrissen byråkrat, kunne jeg læse ud af det. Du kender sådan noget. Og så tænkte jeg, det er Guds vilje, jeg skal ikke køre bil mere. Og siden har jeg kørt med tog og bil og taxa, og så fløjet med flyvemaskiner, hvis man tør sige det nu om dagen. Nu om dagen skal du passe på. Der er meget, vi skal vares for. Ja. Det er jo en politisk korrekt tid, vi lever i også. Ja. Og når nu sidder Rosa og jeg og siger, at I ser så strålende ud. Det er okay. Er det okay? Ja, det synes jeg. Jeg føler det også sådan. Nå, det var godt. Fordi der jo, jeg så nogle kvinder herovre ved Arnold Busk, der havde t-shirts på, hvor der står, vi ønsker ikke ligestilling, vi ønsker magten. Den er hård, ikke? Jeg synes, det kommer magten over hvad? Ja. Altså hvis det er magten over deres et misbrug, de har, eller sådan noget, så er det sådan i år. Jo, det er jo. Men jeg synes, der er gråzoner, Ulla, i den der mærkelige liste. Altså, den er svær, fordi der er gråzoner i den. Ja, forelskelse er en gråzone. Hvad mener du, noget af det bedste, vi har? Jo, men det er jo en gråzone, fordi der ryger ens. Det har ikke noget med retfærdighed at gøre. Nej. Men tænk en gang at undsige sig for at blive forelsket. Ja. Det synes jeg, der må være forfærdeligt. Der mister man jo magt. Jamen, det gør vi jo begge to. Nej, jeg synes, det er jeg fra en anden tid. Ja, men samtidig har du jo også sagt, det siger du meget, meget tydeligt i vores bog, at du synes, det var flot med hende der stillede sig op og sagde,
slut, altså hele MeToo-bølgen, ikke? Der sagde, Sofie Linde. Sofie Linde, hende sagde du beundrede. Jamen det gør jeg også. Jeg synes, det er fint. Det synes jeg er fint. Og hun satte jo mange tanker i gang, og en hel bevægelse havde været sagt i gang. Altså, og til tanker hos, altså sådan så vi tænker os om. Ja. Men det er jo en meget, meget svær, altså det er jo svært at lave om på. Altså det er det da. Hvad nu med mændene? Hvad skal de nu? Jo, altså ligestillingen er vel egentlig ikke så svært, altså lige løn og alt det der. Jamen det er jo, det tror jeg ikke på. Men altså, du har jo så begæret dunkle mål. Det spiller jo op en gang imellem. Det må man jo indrømme, Gita. Ja, vist. Det har det da gjort en gang imellem. Ja, selvfølgelig. Men altså, jeg ved ikke, hvad jeg... Men jeg synes, der er et eller andet meget svært ved det der. Jeg har aldrig spekuleret på, at jeg fik mindre i gage end Dirch. Han var højere end dig. Nå ja. Men så var det jo i orden. Men du var pænere. Jeg var pænere, ja. Men jeg har aldrig spekuleret på det. Men selvfølgelig er der jo noget underligt ved, at man ikke får det samme. Det er der da. Ja. Men det ved jeg ikke. Altså, men nu synes jeg, det går da fremad, gør det ikke? Jo, det tror jeg nok. Du har sagt noget om det her med mænd og kvinder, Ulla. Du har sagt, det er nemmere for dig, Gita, fordi der er roller til mænd, og der er roller til kvinder. Det er klart. Du har selv skulle bygge en rolle op i det. I gamle dage var det jo mænd i Shakespeare-stykker, der spillede alle roller. Romeo og Julie spillede to. Men det er for lang tid siden. Det er fordi kvinder måtte ikke være skuespillere. Det var ikke et fint fag, Gita. Nej, det var rigtig klogt. Men siden er det jo så oplagt, at fru Heiberg bliver stillet af en kvinde, og H.C. Andersen bliver spillet af en mand. Så der er der sådan en fordeling. Jo. Altså det der jo ikke i mit fag, der har ikke været den fordeling. Nej. Og der er det sådan, at kvinderne jo langsomt nu har mavet sig ind og er repræsenteret i sådan det der i gamle dage var sådan udpræget mandlige journalistiske arbejder, krigskorrespondance og sådan noget. Ikke? Det var mænd altid, der stod og så top ud og forsøgte at ligne Hemingway. Og så havde de altså nogle små veste på med en masse lommer. Jeg tænker, hvad kommer de i de veste? Hvad kommer de i de små lommer? Har de sådan små fløjter, eller har de karameller? Måske hvis de bliver bange, hvad de har en karamel. Ja, det er nok det. Men jeg synes altid så mærkeligt. Især danske journalister klædte sig virkelig på. Britiske krigsjournalister havde altid jakkesæt på og slips. Så de blev aldrig skudt, fordi man kunne se, at det ikke var en terrorist eller en soldat. Det var en britisk journalist i jakke og slips. Men danskerne klædte sig ud. Det er fordi, vi kom sådan et fredeligt land, så gav de sådan lige lidt på dramaet, hvis man var klædt ud i alt det der mestehalløj. Men altså, der er jo en hel masse punkter der inden for mit fag, hvor det er efterhånden altså lige. Ikke? Du blev selv nyhedschef fra 87 til 92, ikke? Ja. Og du citerer en i bogen også, du holder af en kollega, nemlig Vibeke Sperling. Ja, hun blev, det var også sådan noget med ligestilling mellem kønnene, og hun blev chefredaktør for Information. Og så sagde hun, nu bliver Information jo ikke redigeret med underlivet. Og det er jo en meget god måde at sige på, at den her fungerer måske også. Ja. Nogen har jo lavet tilløb og gjort nogle ting, så vi er kommet dertil, hvor vi glædeligvis er i dag, som du siger med Sofie Linde her. Du, Gita, nu nævnte du jo Hanne Louise Heiberg før. Ja, det var ikke helt tilfældigt. Nej, det var det ikke. Og du er jo, du citerer også hende, du er glad for hende. Du er jo en fuldstændig fantastisk skuespiller, Gita, og fantastisk karakterskuespiller. Og nogen spekulerer på, hvordan kan du da holde ud til at stå og græde på scenen og være dig selv på den måde, men du er jo ikke dig selv. Nej. Altså man kan dele det op meget idiotisk og sige, der findes noget, der hedder personality-skuespillere, og så findes der noget, der hedder karakterskuespillere. Og jeg hører til den sidste grad. Ja. Fordi jeg tænker ikke på mig selv. Jeg tænker på, hvad skal jeg sige, Nora i dukkehjem, eller hvad du vil. Jeg laver min tankegang om. Jamen, det er meget svært at forstå. Nej, jeg synes, du forklarer det der, du citerer fru Heiberg, for det er jo genialt, det der. Ja, at være af sig selv og dog en anden. Ja, det er genialt. Det er genialt sagt. Ja. Og det må være vidunderligt at kunne det. Ja, men det er det også. Men så er der nogle mærkelige journalister, for eksempel, som spørger mig, når nu du har spillet dronning Elisabeth og myrdet så mange mennesker, når du så går hjem, er du så stadigvæk dronning Elisabeth? Nej. Så der er det mærkelige ved det, at Shakespeare faktisk har sat et punktum. Slut. Så er det slut. Gå væk. Tag kostymet af og gå hjem. Ja. Nå. Altså, jeg kan slet ikke... Det der method acting, det er det værste, jeg ved. Ja. Du spillede en forestilling, som vi også taler om i bogen her, Hvem er bange for Virginia Woolf. Ja. Den spillede du 500 gange med Fritz Helmuth. Hvad siger han så en dag? Så siger nu synes jeg ikke, vi skal spille det mere. Jeg gider ikke mere. Ja, men det er jo meget fornuftigt.
Ja, det var det faktisk. Og nu vi taler om kunst, Ulla, du synes jo, det er et forfærdeligt dramatisk stykke. Og ja, fordi jeg synes, det er den der optrævling af to mennesker, der engang, jeg så alle, der har været igennem forhold, som ikke varede til døden og skiller, har været igennem det der med noget, der engang var smukt og lykkeligt, og som A love that should have lasted years, som John Lennon synger, ikke? Yes. Og så ser man de der to mennesker rive hinanden i stykker, ikke? Jo, men jeg synes... I det stykke, der hedder Huset Ja, Huset Frederick, men jeg synes, det er et af verdens bedste stykker, for det ejer tragedien, det ejer farsen, det ejer humoren, det ejer menneskeligheden, og det ejer døden i sig. Altså, jeg synes virkelig, at det strækker sig ud over alle grænser. Mm. Så derfor synes jeg, det er så... Det er også frygteligt. Ja, vist. Men det er det jo. Mm. Den slags. Jamen, livet. Ulla, kunstkultur er også noget, der optager dig utrolig meget. Og på din personlige rejse gennem livet, og alle de lande, du har været i Polen, især også og Nordirland og så videre, så noget af det, der gør dig klogere på de lande, det er faktisk deres kultur. Ja, altså det at folk under meget miserable vilkår, trods alt, det stod vi lige at tale om, Gita og jeg, fordi Gita så venligt nævnte, hun har begyndt at læse min bog, der blandt andet handler om Polen. Og det var det der med, at selv under kommunismen, og selv da de var fattige og undertrykte, og husene var ikke sat over det i stand endnu, så havde de et kunstnerisk liv. De lavede teater, de lavede eksperimenterende teater, de lavede film. Musik. Okay, det var musik, fuldt og jazzmusik, Kometa, som lavede musik til Henning Carlsens film og så videre. Ikke? Ja. Og så lavede de på filmskolen i Łódź, lavede de for et lille bitte budget, lavede de fantastiske film, som var i sort-hvid og slet ikke lækre, men som blev verdensberømt. Ikke? Og det er den der resistance, den der modstandskraft, mennesker har, at selv under fuldstændig ydmygende forhold, så kan de alligevel det der. Og der synes jeg, at kunsten er sådan den der, det ultimative tegn på, at vi er svære for ned med nakken. Jo, men ved du, det er jo fordi, hvad består vi, altså lille Danmark, hvis ikke vi har en bundåre, som hedder vores kulturliv, eller vores historie, så er vi jo flade, så det må aldrig tages væk. Det kan det jo heller ikke, for det er langt stærkere, end dem, der så pludselig siger, at det ikke skal være der mere. Men det er der altså, det vil aldrig forsvinde, fordi det er katastrofalt simpelthen. Men også, at det ikke kan forsvinde, det er jo også det, der er dybt interessant. Det kan du åbenbart ikke, for selv under de forfærdeligste forhold er det der. Ikke? Ja. Gud være lovet. Ja, det er jo det, der definerer os simpelthen. Ja. Og det har jo været del også af dit liv, Gita, altid, også i din barndom. Ja. Og om søndagen, så din far, som var kongelig kammersanger, så gik I gik tur, men I gik også i biografen. Og hvad sagde han så, når I gik ind i biografen? Vi gik, der var en lille bitte biograf oppe på Nørreport station. Ja. Og der spillede de altid krimifilm. Og så var der en chokoladeforretning ved siden af. Og først gik vi ind i chokoladeforretningen, og så blev jeg så uendelig flov, fordi far, han altid flirtede med den dame, der stod der bagved. Og så sagde han, jeg vil gerne smage, altså jeg køber det, jeg vil gerne smage de der chokolader. Så jeg synes, det var så pinligt. Nå, men det gjorde han, og det gjorde vi altid. Og så tog han sine chokolader, vi gik ud af forretningen, og så gik vi ind i biografen. Og så siger han, nu sover jeg, og så oplever du filmen, og bagefter fortæller du mig, hvad den handlede om. Sådan var det. Ja. Det var mægtigt godt. Det var da en god træning for dig. Vældig. Fordi at tit kriminalfilm er jo tit meget, meget indviklet. Meget. Ja. Og det var dybt interessant. Og far sov glimrende. Ja. Ej, det var hyggeligt. Ja. Men en studentereksamen skulle du have, og dine forældre drager udenlands på en tur. Det gør de. Og så sker der det, at du er ikke glad for at gå på gymnasiet der på Vortersvej. Så sker der det, at du går til en prøvefilming. Det gør jeg. Jeg går ud på Nordisk Film. Der var noget, der hed Berlingske Aftenavis dengang. Og der stod der en annonce, at Nordisk Film ville gerne se nogle unge piger. Altså. Nå, men det vil være meget naturligt. Og så var far og mor væk, og så sagde jeg til en af mine venner, om han ville gå med mig derud. Og så blev jeg prøvefilmet, og så fik jeg ikke rollen. Det gjorde jeg ikke. Men sidenhen sagde Balling, nej, fordi ved du hvad, vi tager ikke mennesker, som ligner nogen fra en vuggestue. Og så ung så du ud, så det var ikke en ung pige, det var altså en babybarn. Og det går ikke, så derfor fik jeg ikke rollen. Nej, og dine forældre kommer hjem, og afsted kommer du på en højskole. Gudskelov. Askeår Højskole i Jylland. Ja, men så blev jeg jo til menneske. Ja. For det var jo der, hvor jeg fik lov til pludselig at opstå.
Altså det der lille bitte univers på Kongens Nytorv og Nyhavn. Altså så sagde min far og mor til mig, du skal på Asgård Højskole. Og jeg tænkte, det er meget ondt sagt. For tænk en gang at sende et menneske fra Krinsen til Sønderjylland. Det synes jeg var utrolig ondt. Men så kom jeg derned, og jeg har aldrig nogensinde været så taknemmelig for noget, som min far og mor har gjort for mig, som det at være på Asgård Højskole. For pludselig, i København, der stod der jo på tavlen altid, Githa er dum. Men det var fordi, jeg var ordblind. Det er lige meget. Men i Sønderjylland vidste de jo ikke, at jeg var dum. For det var ikke rygtedes. Så derfor, når jeg var dernede, så pludselig kunne jeg jo både høre efter, læse bøger, forstå, samtale, høre, sætte en streg under noget i en bog, som jeg pludselig synes var vigtigt, eller hvad som helst. Jeg blev til menneske på Asgård Højskole. Og du gik over til boghandleren? Det gjorde jeg og sagde, jeg ved ikke noget, kan du ikke hjælpe mig? Ja. Jo, sagde han så, du skal begynde med det og det, sådan og sådan og sådan. Så byggede han mig op. Og der var en lærer, som også krydsede nogle spor for jer? Jeg tager hen, ham kan jeg huske fra Aarhus Universitet. Ja, han var lækker. Ja, han så godt ud. Ja, meget. Gik i sweater. Var han også sådan en fantastisk fortolker af det moderne gennembrud, både i poesien og i teaterlitteratur. Han var meget inspirerende. Men Githa, jeg tænker på det, du siger med Asger, det ville jo glæde Grundtvig og sådan nogen. Altså de der danske, vigtige kulturpersoner. Tænk, at du sidder nu i dag og siger, hvordan det ændrede dit liv. For det var det, der var meningen med en højskole. Ikke? At det var, man skulle væk fra bogens omklamring og den gammeldags uddannelse, hvor man måske ikke var så skarp, og så skulle man have ånden frigjort. Det er meget smukt. Men jeg tror nu, at højskoler i dag, efterskoler, er jo utrolig eftertragtet, så vidt jeg kan se på de unge mennesker, jeg kender. De elsker det altså. Så jeg tror, det er noget, der gror, altså. Det mener jeg, der er. Fordi det lægger vægten på nogle andre ting, end den der mekaniske indlæring. Jo, men der er det der selv, ikke, i dag, ikke, det selvpromoverende, som er så kedeligt. Altså, det er jo så kedeligt, og det er så kort. Det har jo ingen dybde. Altså, det får du jo ved at lære at læse, eller høre efter, eller modtage. Ja. Ulla, du kommer jo fra et hjem, hvor inspirationer fra hele verden var en del af livet. Og København altså jeg er fra Aarhus, men der var stadigvæk højt til loftet. Ja. Vi havde nogle jødiske overlevende fra 2. verdenskrig. Hannelore og Irene var både hos os og kom regelmæssigt i vores hjem, da jeg var lille. Og der var også en nabo, som så var på den anden side. Ja, hun var på den anden side. Ja. Hun havde været tyskvenlig, som det hed. Hun var ikke nazist, fordi hun var snob, og hun synes, de der Hitler, det var sådan lidt lavere niveau. Ikke? Han var ikke fin. Man kan sige meget om Hitler, han var ikke fin. Men de havde et billede af Goethe hængende over spisebordet. Det var der ikke så mange i Aarhus, der havde et maleri af Goethe hængende over spisebordet. Det havde de inde hos dem. Så de var sådan meget højkulturelle. Og det var sådan noget, man diskuterede. Så var mine forældre meget musikinteresserede. De spillede begge to. Min far spillede violin, min mor spillede klaver. Så havde vi det, som man havde i gamle dage, i borgerskabet i hvert fald, at når man var færdig med at spise, så havde man sang og musik ved klaveret. Ja. Og så stod vi alle sammen sådan i en halvcirkel, og så sang vi alt muligt, Danmarks Melodibog og alle mulige forskellige ting. Og det var sådan, især hvis man har spist for meget og drukket for meget, så lufter det. Det er sådan en vældig god idé, faktisk. Ja. Den danske sang er en ond blond pige. Det må man ikke synge i dag, Githa. Hvorfor i alverden må man ikke? Det er poesi. Ja. Det er jo ikke bogstaveligt. Nej. Hold nu op. Altså, det er jo fuldstændig idiotisk. Det er jo et billede. Det er jo ikke... Ja. Altså... Jeg kan slet ikke forstå, hvorfor man ikke ser det på den måde. Det er jo ikke en diskrimination af nogen. Det er jo et kunstigt billede af krøjer, eller hvad pokker I vil. Det er lidt svært med de her ting. I taler også om Knut Hamsun, blandt andet, ikke? Hvor du siger klogt, Ulla, at man brænder... Githa kender ham meget bedre, fordi det kommer vi til. Marie. Ja, det kommer vi til. Men som du siger, man brænder billeder af ham, men læser hans bøger.
Det er jo noget, nordmændene sagde. Ja. Det er noget, jeg har fundet på, tror jeg. Nej, men det kunne godt have været endnu værre. Men det var det altså ikke. Nej, men jeg tænker på, altså, jeg kan godt lide Wagner-opera, for eksempel. Wagner var antisemit, og jeg kommer fra en meget pro-semitisk familie, og har en meget stor jødisk vennekreds, og så videre. Ja. Både her og i alle mulige andre lande. Men jeg synes stadigvæk, at Wagners opera er et dybt spændende univers, som jeg godt kan trænge ind i. Og jeg synes, hans raceteorier er hæslige. Forfærdelige. Men hans musik er stadigvæk dybt interessant. Og Knut Hamsun, som vi også ved, og Marie, var på den forkerte side, som man sagde. Ulla, men han var jo en stor kunstner alligevel, ikke? Ja. Men det var jo Marie, der skrev under på... Hun var jo den eneste, der satte kryds, fordi Knut Hamsun satte aldrig krydset ved nazismen. Det gjorde hun. Ja. Og hvis, da jeg skulle til Norge, og vi lavede den der vidunderlige film, Hamsun, så gik jeg selvfølgelig på biblioteket, for jeg gerne ville vide noget om Marie Hamsun. Og ved I hvad? Der var ingenting. Og det er jo i og for sig tragisk, at man på trods af, hvad det pludselig var, at hun så på en eller anden måde var charmeret af, eller hvad, at der pludselig alligevel ikke findes noget af alt det, som også har den der sorte bagside. Altså, at vi stryger det. Det skal vi ikke. Vi skal jo se alt det forkerte, eller alt det grusomme, vi har gjort. For hvis det bliver væk, altså puttet ned i havnene, og de putter bysterne ned og væk, jamen hvor skal vi så vide? Ja, så bliver vi historieløse, så kan vi heller ikke forhindre gentagelsen. Nej, fordi så har vi ikke sat os ind i det. Nej, det er rigtigt nok. Det er en forkert måde at omgås det onde på. Men det blev en stærk film, og du havde et fantastisk samarbejde med Max von Sydow, som du blev venner med, og efterfølgende ikke venner med. Nej, men det var men det ved jeg ikke, om jeg vil fortælle om. Jo, og når du så siger det, så gør jeg det så. I en snæver kreds. Jamen, det var faktisk det, der hedder kærlighed. Ja. Fordi jeg har arbejdet med Max von Sydow i mange film, før vi lavede Hamsun. Så vi var vældig gode venner. Så var han blevet skilt og havde fundet en anden kvinde. Og da vi skulle starte Hamsun-optagelserne i Norge, som varede 2 år cirka, så sagde han, Gitta, vil du ikke lige komme ned i baren, for jeg har noget, jeg skal fortælle dig. Og så sagde han, jeg har fundet en kvinde her, som hedder, det kan jeg nu, Katrin, tror jeg hun hed, som er fransk, men jeg vil bede dig om, at fra nu af taler vi engelsk med hinanden, sådan så Katrin forstår, hvad vi siger. Altså. Hun var med til alle optagelserne. Hun stod lige ved siden af kameraet. Det var en meget, meget stor belastning. Og så gjorde Max det mærkelige, at Bergman, Liv Ullmann, os alle sammen fra den tid, fornægtede han pludselig. Han ville ikke være sammen med os mere. Og det er jo, hvad kærligheden så kan gøre ved et menneske, at man pludselig vælger så barskt, så hårdt. Altså sådan har jeg i hvert fald tolket det. Ja, og hun har haft et territorium med ham, og så hun tænkte, I skulle ikke komme og minde ham om noget, som var inden hende. Der var mange mennesker, der bliver jaloux. Det har jeg aldrig forstået, når der er nogen, der bliver gift med en ny. Den nye, hun har tit scoret manden. Ikke fra den forhenværende kone, fra kone 1. Ikke? Så kommer kone 2 og scorer manden. Men så er kone 2 tit jaloux på kone 1. Det er da underligt, fordi hun har på for sin ud over kanten. Ja. Altså det er da virkelig mærkeligt. Ja, det er meget almindeligt. Det ser man tit. Ja. Det er underligt. Men der har du da oplevet det modsatte med Jesper Christensen, for eksempel. Ja, altså det er jo... de mænd, jeg har været gift med, må jeg indrømme, at den kærlighed, som vi har haft med hinanden, den vil jeg jo ikke sidde og fornægte. Altså, det er jo ikke fordi, at vi har omgås alle de mange mænd, jeg har været gift med. Men altså, den kærlighed, jeg har haft, siger jeg jo ikke nej til. Den er der stadigvæk, selvom jeg generer dem ikke med den. Altså, det gør jeg ikke. Men nogle af jer venner med, og snakker med, og Jesper og sådan noget. Ja. Men det der vidunderligt, man gør, det skal man da. Altså det der med at fornægte hinanden, så bliver vi så fattige og så humørløse, synes jeg. Det er noget, I også diskuterer her under jeres samtaler nede på og vi har rigt materiale at tage. Ja. Men du har måske en anden vinkel på det, Ulla. Nej. Jeg synes, det er så indviklet, og hvis jeg sagde, at jeg synes, kærligheden var nem, så var jeg fuld af løgn. Ja, det er rigtigt. Ja. Og det kunne jeg ikke drømme om at sige. Ej. Også fordi jeg ved, hvis jeg sagde noget, der ikke passede, så ville Gitta
komme, fordi du har en meget skarp øre for hykleri, har jeg lagt mærke til. Ja. Det er der, hvor... Men ved du hvad, jeg prøver på at lære? Ved du, hvad jeg prøver på? Og hygge? Nej, men det er noget helt nyt, som jeg har fået at vide, jeg skal. Ja. Fordi, når jeg bliver spurgt om noget, så skal jeg holde en pause, tænke mig om, sådan, og så svare. Men det... Den er her medgivet. Du kan se, hvordan det går. Ja. Jeg synes, vi alle sammen har lov til at blive stiktosset indimellem. Ja. Jamen, det synes jeg tror, Gita, jeg tror ikke, du er typen, der bliver sur til gengæld. Jeg tror, du reagerer på en anden måde. Det er da det mest kedelige Det er så forfærdeligt. Det er jo et så lille begreb. At være bekymret, det er der ingen, der gider spilde tid på. At være sur, man kan være rasende, kan man. Ja. Og man kan være ude af sig selv og græde og være på. Men altså bekymret, man. Nej. Men altså nu det der med kærligheden, ikke? Det er jo noget indviklet noget, ikke? Jo. Og det, hvis man lyver om det og siger, det er nemt, så altså der er nogle mennesker, der fremstiller deres egen liv som en sådan lang serie succeser, både arbejdsmæssigt og kærlighedsmæssigt osv. Det er jo løgn, det ved vi. Fordi altså hvis man nu som skuespiller ikke havde hele det der vanvittige elektriske felt eller menneske, i dit fag kan man roligt sige, at det er der, hvor man skal... Altså det der minefelt er jo et konstant... noget, du har konstant færdighed i på scenen, og også privat. Ja, det er rigtigt. Ja. Men det skal man jo så... Altså, det er jo alt sammen værdier. Altså, i det øjeblik, man synes, at man ikke vil kendes ved det, så synes jeg, man begår en enorm fejl. Altså, hvor ondt det end gør, så må man åbne sine arme for det. Altså, I ved alle sammen, jeg har været gift med Svend Skipper, og han er lige død. Ja. Og jeg mener, det er jo ikke... Men det er, hvis jeg nu skulle kappe tankerne, det gør jeg ikke. Jeg vil hellere have sorgen. For den er der, og den er der livet ud. Jamen, tag dog imod den. Prøv at se, hvad den indeholder. Hvad er den for en? Det er mit arbejde. Det er det, jeg gør. Ja. Og nu vi taler om følelser, så er der på hvert afsnit i den her bog nogle ret vidunderlige sekvenser, og Shakespeare elsker jo begge to, og diskuterer også flittigt i bogen her. Tillad mig at læse det her højt som indledning på et afsnit, der hedder Alle venter, der er solgt mange billetter. Den flod, der strømmer med en stille pludren, den raser utålmodigt, når den standses, men når dens rette løb er uden hindring, så spiller den musik på blanke sten og kysser blidt hvert siv, den går forbi på pilgrimsfærden. Er det ikke fantastisk? Og det får mig så til at læse et andet afsnit fra bogen. Ulla, vi skal nemlig til at runde om et øjeblik. Fordi du sætter scenen her, at I er på Sydfyn. Og nu skal vi tilbage til de her sange, Gita. Ja. Du kan godt begynde at væsse kniven. Alright. Vi sidder på Sydfyn, æbletræer, humlehave og bølgende landskaber i grøn. Det næsten svulmer i mig. Som om Danmark har tænkt, nu kommer de to stridebørster. Nu skal vi massere dem milde med solnedgange og smukke skibe med havet og landskabet. Det kan man kalde sentimentalt, men det er også en kærlighed til et sted, jeg forbinder med en masse oplevelser. Jeg husker fædrelandssangene og salmerne fra min skoletid. De sidder dybt i mig. Højskolesangbogen. Og mit barndomshjem, hvor vi også altid sang sammen efter maden. Min mor spillede glimrende klaver, min far spillede violin. Når der var gæster, sang vi altid efter kaffen fra Danmarks Melodibog. Det der med at synge sangene er ikke nødvendigvis noget, du altid er tilhænger af. Jeg kunne for eksempel synge altid frejdig. Nej, det vil vi ikke høre på. Nej, det går ikke. For hvad går galt der? Nej, nu skal jeg sige dig en ting. Ja. Hvis du nu vælger den salme, så er det en af de frygteligste, fordi musikken har ødelagt digtet. Fordi jeg spurgte altid, da jeg var lille, hvem er Veje? Hvem er det? Er det en mand? Hvad hedder han? Hedder han Veje? Det hedder nemlig altid frejdig, når du går veje, Gud tør kende. Men det har musikken og den, vi synger, gjort sådan, så vi synger altid frejdig, når du går veje, Gud tør kende. Hvem er Veje? Altså herre og fru Veje. Det er ødelagt. Digtet er ødelagt. Men så kan man jo selvfølgelig læse det og få noget ud af det på den måde, hvilket jeg gør. Hvilket du gør, og du giver også, Ulla, I giver mange refleksioner, anledning til mange refleksioner, og fuldstændig vidunderlig poesi og en kærlighed til livet. Vi nåede ikke at tale ret meget om mændene, det gør vi en anden gang. Det var bare pragtfuldt at se jer begge to. Tusind tak, og tillykke med bogen. Tak.